Start optagelse. Sådan, optagelsen kører. Vi ruller på færden. Aflæg. Det er for fucking vildt, det der. Vi kører. Ja. For helvede. What, den er bugged, man. Det er sindssygt. Whoop. Øj, men er det nu rigtigt for helvede, så vi kan repaire dig, dit fede svin? Prøv igen. Ups. Ej, nej, det er lige før der. Det er lige før du døde der, man. Øj, lad den rigtigt. Ja. Nej. Fuck. Det er nok det sjoveste, jeg har lavet i arme længe, det her. Nej. For helvede. For fuck's sake, mand. Nej. Der var et træ. Jeg er færdig. Jeg dør lige om lidt. Det er seriøst, det er for grineren, det der. Hold kæft, jeg flyner. Der er noget. Ups. Nej, for helvede. Vi bliver skudt lige om lidt, bare rende rundt og kaste med helikopter. Der løber bare en eller anden forbi, og så tænker jeg, what the fuck laver de, mand? Hvad laver de tåber der? Jeg skal egentlig ikke stå så tæt på. Hvor blev den af? No! Vi havde det lige så sjovt. Nej, Nå. Ja, det var ellers meget griner det her. Nå. Der var $28.000 down the drain. Nebel, jeg skal lige op og bolle, så kommer jeg. Det tager maks 10 minutter. Du ved godt, det er lige jeg kommer med på den optagelse, vi lavede nu. Ja, det er fair nok. Det får lov at blive der til, når jeg poster den her på forum. Men ja, det er helt okay. Ja, det går, vi går et kvarter. Ja, du får 10 minutter. min norske ven Esben, han kommer på. Yes. Så tager jeg godt imod ham. Ja, champagne. Champagne. Tror du ikke, den er råd tilbage hernede, helikopteren? Jeg ved ikke. Det var meget sjovt, hvis den bare... Så stod den bare hernede igen. Nej, den er her ikke. For helvede, hvor fanden vil den af? Så det bliver mit mål at finde den helikopter. Ja. Det er også et pænt hul, vi har forladet Benny til Brians base. Hvad siger du? Det er et pænt hul, vi har forladet Benny til Brians base. Skal du ikke op og bolle? Jo, jeg går nu. Moin. Farvel. Kan man glitche igennem det her? Det kan man sikkert. Så jeg ved, hvor man skal ned og hente for at glitche igennem. Nej, det kan man ikke. Nej, det ser sgu egentlig meget fornuftigt ud. Medmindre det virker lige om lidt. Nej. Nå. Ja, bleeding out. Så døde jeg bare i stedet for. Nice. Fuck det lort her.